Søndal, Café Hak, det er blevet til Dal på Hak. Du var i mange år i DR-regi, så skilles vejene, og nu har du selv styr over dit program på en anden måde, end du har haft tidligere. Hvordan har det skift været, at være en del af en meget stor organisation, så til nu at være i andre rammer, og selv have måske en større indflydelse på det, du laver? Det er lige nu helt vidunderligt. Man kan sige, at det er altid vemodigt. Og føler man er en del af en familie, og så skal man lige finde sin familie igen, fordi familie for Christian Borgaard og jeg, som er producent på det her, det har altid været fællesskab med lytterne. Ikke kun som en fiktiv målgruppe, men som nogen, vi har rejst rundt i hele landet og mødt altid, som du selv kender til det. Så det skulle vi lige finde igen, og nu har vi fundet fællesskab igen, og lytterne er ved at finde os i samarbejde med en kommerciel samarbejdspartner, som er UC. Og det, der er interessant for os og virkelig en eye-opener, det er, vi har i mange år ikke haft så stor kunstnerisk frihed. Så det er rigtig, rigtig sjovt at lave de her samtaleprogrammer. Vi kan følge vores hjerte. Jeg føler jo, at når jeg sidder og taler med dig og kigger dig i øjnene, og du siger noget interessant, så er jeg ikke enig om det. Altså, jeg behøver ikke medieforsker for at fortælle, om det er interessant, det du siger eller ej. Så det er blevet mere autentisk? Det er blevet mere autentisk på mange måder. Så har musikken flyttet sig, fordi man skal jo ikke tage fejl. Altså, når jeg spiller noget musik, som man vil sige, det er jo kun de 20-årige, der gider at høre på det, så i hukommer jeg, at der var en 85-årig dame fra et plejehjem nede i Sønderborg, der sagde til mig engang, Søren, du må aldrig undervurderes. Vi er nemlig til alt muligt forskelligt. Så i den der smeltedeal, der får vi lov at folde os ud nu, uden indblanding i dagligdagen. Det er en stor, stor frihedsfølelse at have. Så springet ud på de 5.000 farvne vand, det var skræmmende, men det har også ført noget godt med sig. Det har ført noget fantastisk med sig, fordi vi føler, at du skal have noget at fortælle mennesker, hvis du tager taletid i det offentlige rum. Allan Olsen, han siger jo også, når man går op og ned ad gågaden og slår på en lille trum, så slår folk jo vinduerne op og råber, hvorfor larmer du sådan? Og hvis ikke du vil os noget, så lad være med at larme. Ja. Det skal man huske på. Ved du hvad? Du larmer, men du vil helt sikkert os alle sammen noget. Så tak for det, og tillykke med det. Tak, og i lige måde. Tak.